follow me. Follow me. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. Vil du ikke lige holde den her, mens han tager dækket af den? Jo, men altså lidt hurtigt, fordi jeg skal altså også lige nu over her Cheerio i for fold, inden det bliver mørkt. Pia, kommer ikke og hjælper mig? Jo, men vi skal lige være færdig. Nu tager jeg dækket på igen. Ja, vi skal også huske at give hø senere. Det har vi også lovet. Og vi skal også holde op til springtræning for alle de andre. For de store piger. Og jeg skal også have børnene. Jeg har lovet at sætte feet op til dressurundervisning. Vil du have den igen? Ja, jeg tager den igen. Kom, vi går ind med den. Tak. Follow me. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Stå stille, Silas. Ja. Stå stille. Så, stå stille, Silas. Så, stå stille. Follow me. En hest mig købe vil, og måske en pony til. Fire katte og en woofer, det er bare noget der dutter. Kan du gætte hvem jeg er, eller er den lidt for svær? Follow me. Follow me. Let me turn the radio on and set the mood. We'll be right back.
på senere, ikke? Så fremad let taget på langsiden og 3 10 meter volter på den anden langside. Flot. Super. Godt, tak for i dag. Follow me.